Benjamin Pinderup Jørgensen. Jeg bor i Frederikshavn, og jeg går på efterskole i Hals på Bisnopgård. Jeg interesserer mig meget for at skrive. Jeg har skrevet i snart 6 år og skriver romaner i godt og vel alle genrer. Jeg begyndte at skrive romaner, da jeg i min skolegang har været meget fraværende. Og mens jeg så har været hjemme, har jeg interesseret mig meget for min egen fantasi og hvordan jeg skulle kunne underholde mig selv. Jeg glæder mig meget til rejsen, og hvis I vil læse mere om mig, eller se mere om mig, så kan I læse i bogen eller se dokumentarfilmen